Okay, Google. Turn on the lights in the living room. Sure, turning 4 lights on. Hej alle sammen og velkommen til dagens video, og endnu en gang. Hej alle sammen og velkommen til dagens video, og endnu en gang velkommen her tilbage til kanalen. I dag der skal vi kigge på en unboxing, men det bliver en lidt anderledes stil, end vi plejer, fordi i dag der bliver det lidt mere vlog-style, også selvom det bare er herhjemme i lejligheden. Men som I kunne se fra introen, så i dag så skal vi snakke om det, der hedder AI, altså Artificial Intelligence. Og så tænker du, boring, men det bliver det overhovedet ikke, fordi AI, det er simpelthen gemt i ham her. Yes, det er nemlig mit helt nye legetøj, eller jeg har fået for et stykke tid siden, men nu har jeg lige skulle teste det, jeg har lige skulle finde ud af, hvordan det egentlig fungerer optimalt, sådan så jeg kan vise jer det i dag, sådan så at I også kan gå ud og købe det. Hvis I synes, det er noget, der er lækkert, hvis I har hørt om de her smart assistants, så er der jo blandt andet Siri, der er Bixby, der er Google Assistant, der er mange smart assistants i jeres telefoner og meget andet, men nu er det jo også, det er ikke super nyt, der er jo også den her Amazons version her, som er i de her Amazon Echo og andet. Og som sagt, det er overhovedet ikke nyt, men det er ret nyt her i Danmark, fordi at Google Home er faktisk, det er ikke så lang tid siden, at man startede med at sælge det i Danmark, og der var det stadig med, min er eksempelvis med en tysk konfigurering, det vil sige, at den er oprindelig tysk, men det gør ikke så meget, fordi når først man har sat den op, så har man jo ligesom sat den til, at det skal være engelsk eller andet. Lige i øjeblikket, der er det desværre ikke sådan, at det er muligt at få det, så man kan tale dansk til den, så jeg taler engelsk til den lige i øjeblikket. Men der går ikke mere end en måned eller to. Google har lovet, at det bliver i slutningen af 2018, at det er tilgængeligt. Det er blevet tilgængeligt på ens telefon, så hvis man har en telefon, der har Google Assistant, så kan man bruge det på dansk allerede nu. Men det vi skal snakke om, eller inden vi begynder at snakke så meget om den her Google Assistant og sætter kameraet og kigger lidt mere på den, det er simpelthen, at jeg lige vil vise jer, da jeg åbnede den, fordi det så sådan her ud. Ja, en super sprød unboxing af det her produkt. Jeg vil sige, der er virkelig gjort noget ud af det. Man fik virkelig den her sådan lækre premium feel, selvom at den her den ikke er så dyr. Jeg mener, den ligger til omkring en 300-400 kroner i de danske butikker lige i øjeblikket. Man kan købe den i Power og nogle andre steder blandt andet. Så hvis I er interesseret, så lægger jeg et link nede i bunden. Det er ikke sponsoreret eller noget som helst. Jeg har købt den for mine egne penge, men jeg vil som altid her på kanalen vil jeg gerne hjælpe jer en lille smule med, hvordan I får fingrene i de her produkter, som jeg viser. Men for lige at tage den her lille Google Home Mini, så kan man altså, som I kan se på billederne her, så er den sådan lækker orange farve nedenunder. Man kan også godt få den i en mere lysegrå, og så kan man altså også godt få den i den her coral, som vi kalder den. Den her lidt mere sådan lakse orange farvet. Men jeg har altså valgt at tage den i den her space gray, eller den her mørkegrå farve her, fordi jeg synes, den passede godt ind i hjemmet. Og det er jo sådan en lille dekorativt piece, som egentlig passer meget godt ind med det her, den her tekstur, den her fabric tekstur, den her sådan lidt stofagtige tekstur. Og så er der altså indbygget nogle sensorer her, så man kan skrue op og ned for volumen i den. Og det er indikeret af de her LED-lys her, som I kan se. Og nedenunder er der faktisk også her en mute-knap, som I kan se. Vi prøver lige at vise den her på billederne. Selve den her Google Home Mini, den sætter du i med et micro-USB og direkte ind i væggen via almindelig USB. Ligesom når du lader dine smartphones, lidt ældre smartphones med micro-USB, sådan fungerer den her også. Og når du starter den, så sætter du den op med din Google Assistant via din telefon. Så du sætter det hele op på din telefon i det her Google Home, den her Google Home app, og så er du altså i gang. Det man lige skal holde sig for øje, det er altså, at man skal have en... Det fungerer bedst med en Gmail-account, har jeg fundet ud af. Jeg satte den op med min egen Niklas Askling-mail, og der var simpelthen nogle funktioner, der ikke rigtig virkede. Så mit tip til dig derude, hvis du har prøvet kræfter med en Google Home Mini, og ikke rigtig synes, at den fungerer,
så kan det altså være fordi, at du ikke har konfigureret den med en Gmail eller andet, der er sådan rigtig kompatibelt med det her Google Assistant. Det er bare et lille tip herfra. Der har været nogle problemer. Jeg har også set andre, der har haft lidt problemer. Der har også været nogen, der er kommet med et bud omkring, at man skal sætte den op med en konfiguration i sin telefon, f.eks. i sin iPhone, sådan at det ser ud som om, at man bor i USA eksempelvis. Men som vi nærmer os launchet af det her Google Assistant på dansk i Danmark, så tror jeg ikke, det bliver noget problem fremadrettet. Og jeg tror også, det er derfor, at de fleste har ventet med at sætte den til salg i deres butikker, fordi at de fleste vil jo, der køber det her produkt, være interesseret i at få en Google Home, man kan snakke dansk til. Er man derimod ligeglad med det, så kan man snakke engelsk til den. Og en af de lækre features, Charlies røv? Nej, det er ikke det. Men en af de lækre features, som jeg rigtig godt kan lide, den her Google Home, og man behøver faktisk ikke at stå så tæt på den her. Som I så tidligere, der stod jeg helt herovre. Og man kan faktisk bare tale til den. Den fungerer bedst i rum, hvor at der ikke er super meget baggrundsstøj i forvejen. Så derfor giver det nogle gange nogle udfordringer, når vi har fjernsynet tændt, at når man prøver at tale til den, når man sidder lidt længere væk, og fjernsynet kører med lidt høj volumen, så har den svært ved ligesom at finde ud af, hvornår er det, vi taler til den. Fordi det man gør, det er, at man kan sige to ting. Man kan enten sige hej Google, eller hey Google. Og det burde den have registreret. Nu prøvede jeg at sige det lidt langsomt, så det er nok derfor, den ikke gjorde det. Men ellers så er der forskellige muligheder. Som I så tidligere, så kan jeg tænde mit lys med den her Google Assistant. Og det kan jeg, fordi at jeg har fået de her smart bulbs her, de her intelligente pærer, som man igen også parer med sin Google Assistant. Sådan så at hver eneste lampe kan jeg styre. Det kan jeg vise jer lidt senere i den her video her. Men det, som jeg rigtig godt kan lide ved den her, og det, som jeg bruger den rigtig meget til, en af de ting, jeg bruger den rigtig meget til, det er blandt andet at tænde mit fjernsyn og sætte noget på. Men inden vi gør det, så vil jeg gerne lige vise jer den feature, jeg måske bruger allermest, og det er simpelthen, at man beder den om at spille en lille smule musik. Jeg har sat den op, så er det med mit Spotify. Man kan også sætte den op til Google Play. Man kan sætte den op til YouTube Music. Man kan sætte den op til rigtig mange forskellige ting. Men man siger simpelthen bare, hey Google. Bruh. Men man siger simpelthen bare, hey Google, play me some music. Alright, music on Spotify. Here you go. Og wouldn't you know, det er min lillesøsters sang, der kommer på der, så den shuffler simpelthen bare. Jeg har ikke Spotify Premium, så vælger den bare en tilfældig sang. Og så kan man bede den om at stoppe. Hey Google, stop the music. Så stopper den musikken, og den har en lille smule sværere ved det, men den kan faktisk godt høre, selvom at der er baggrundsstøj. Så selvom at den spiller musik ud af højtaleren, og man kan også godt sætte den til at spille musik ud af andre højtalere, man eventuelt har hooket op i sin Google Home app, jamen så stopper den musikken igen. Så det er super smart. Har man Spotify Premium eksempelvis, kan man bede den om at spille en bestemt sang, så man kan sige, at den skal spille det nummer her med den artist via Spotify. Så går den i gang med at spille, og det er faktisk en ret imponerende højtaler, i forhold til, hvor lille en formfaktor det egentlig er i højtaleren. En anden ting, som jeg bruger min Google Home Mini til, det er faktisk også at få startet lidt YouTube på mit fjernsyn. Jeg har en Google Chromecast i mit fjernsyn, og på den måde, så kan jeg altså få de to ting til at snakke sammen. En af mine favorit-YouTubere, det er Casey Neistat, så jeg tænker, at vi lige prøver at tjekke, hvad han har lavet af de sidste videoer. Hey Google, show me the latest video by Casey Neistat on YouTube on Living Room TV. Okay, here are some options showing on Living Room TV. Så tænder den simpelthen fjernsynet. What would you like? Number 2. Alright, playing on Living Room TV. Så viser den her, fordi at det er nummer 2 fra venstre. Man kan også godt sige titlen, og så går den simpelthen i gang med at vise dig den her video på YouTube. Det virker selvfølgelig bedst med engelske artister, i og med at han snakker engelsk. Men nu går han faktisk i gang med at vise mig den her video her fra Casey Neistat. Jeg havde jo kunne vælge alle mulige andre. Den har lidt svært ved danske navne, men sådan er det. Så når jeg ikke gider se det mere, så kan jeg sige, hey Google, turn off the TV. Fordi jeg har sat mit fjernsyn her i stuen som mit hovedfjernsyn, eller mit main fjernsyn. Så når jeg bare siger turn off the TV, så ved han godt, at, eller hun, alt efter hvad man sætter den til, hvilket fjernsyn at den skal slukke. Så det var en lille smule omkring Smart Assistants. Jeg tænker, at det her med smart lights, smart light bulbs, som man jo både kan købe fra Philips Hue, og IKEA har også lavet deres. Det er derfor, jeg har købt IKEAs version, fordi de er faktisk rigtig gode. Den her version er dem, man også kan skifte den man også kan skifte farve på. Så hvis I er interesseret i at se lidt mere omkring
de her smartbulbs her, så må I meget gerne smide en kommentar ned i bunden. Jeg vil ikke gå meget mere i dybden med det her produkt, det her Google Home Mini. Det kan rigtig, rigtig mange ting. Man kan også spørge den om nogle spørgsmål. Man kan bede den om at fortælle en joke. Jamen, alt det du egentlig bruger Google til, og din Google Assistant, hvis du kender det, det kan du bruge den til. Men jeg håber, at I synes, det har været fedt at kigge med. Og så tænker jeg, at vi måske lige skal slutte med en joke. Hey Google, tell me a joke. What did one shark say to the other while eating a clownfish? This tastes funny. Ja, så humoren er helt i top hos Google Home Mini'en. Men tusind tak, fordi I kiggede med i dag. Husk som altid at give et like lige nede for. Det hjælper altså kanalen rigtig, rigtig meget. Husk at smide en kommentar, hvis der er et eller andet I er i tvivl om, eller noget I gerne vil se, noget I gerne vil have uddybet, så er jeg her altid for jer. Og så husk at subscribe til kanalen, for der kommer mange flere fede videoer fra mig i fremtiden, og jeg kommer faktisk med en af mine største announcements i kanalens historie om ikke særlig længe. Så tusind tak, fordi I kiggede med, og som altid, til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.